Chat, velkommen til streamen i dag. I dag der skal vi rate danske creators ønskesky. Fordi både så jeg kan få noget inspiration. Og ja, jeg har ikke så meget andet at lave. Jeg tænker, vi starter ud med Søndergaard. Det kunne være koldt nok. Selvfølgelig tænker hans juleønsker. Jeg tænker, vi rater juleønsker i dag. Okay, jeg ser noget rigtig koldt her fra starten af. Den her parfume her. Rigtig kold parfume. Rigtig kold parfume. Den er kold. Jeg har hørt, den skulle være god. Jeg har faktisk ikke selv duftet. Men jeg har hørt, den skulle være rigtig god. Det kunne være, man selv skulle ønske sig den. Ved du hvad, den ønsker jeg mig sgu. Jeg har hørt, den skulle være god. Det har jeg. Og igen, den er faktisk ikke så dyr. 500 kroner. Det er ikke så galt. Salt og peberkværn. Hey, han er en voksen mand. Det har han sikkert brug for. Det har han sikkert brug for. De ser varme nok ud, dem der. Eltandbørst. Det er faktisk et koldt ønske, det her. Det er et koldt nok ønske, det her. Jeg kunne godt bruge en selv. Men jeg gider ikke ønske mig noget for 1000 kroner. Jeg gider ikke, eller jo, men ikke en eltandbørst. Hvis I forstår mig. Ikke, ja. Sokker. Man kan aldrig få for lidt sokker. Koldt ønske. Samme med underbukser. Jeg synes heller ikke, man kan få mange underbukser. Okay, den her. Den ser faktisk rigtig kold ud også. Så kan man selv vælge, hvor varm den skal være. Det er faktisk, det er koldt nok. Det er det. Det er koldt nok. Den ser god ud, den her. Det gør den. Den ser god ud. Den ser rigtig god ud. Så har vi Rolex'et. Ja, det er vel koldt nok. Det er fandme et dyrt ønske. Det har kostet vel over 100 lapper, ved det ikke? Jeg kan ikke lige se prisen. Hvad koster sådan et her, chat? Hvad tror I, det koster? Man kan ikke bare se prisen herinde, kan man? Er det ikke sådan, at man bare skal sætte sig op til? Ja, det er det, jeg tænker, man kan ikke se prisen. Fordi det er så pisse dyrt. Jeg tror, det koster over 100 lapper, det her. Altså, når man ikke kan se prisen, så ved man bare, at det er fucking dyrt. Det er det. Oh shit. Ja. Okay, sygt nok. Hvad siger vi her? De her sko her. Hvad siger vi til skoene? Hvad siger vi til skoene? Personligt så er jeg ikke så vild med de her sko her. Jeg er ikke så vild med de grønne der. Jeg synes, det ødelægger det grønne. Så skal man virkelig have et godt sådan outfit til de her sko her. Så kan man nok godt rocke det, men jeg synes, at de er ikke så fede, de her. Hvad siger I til dem ude i chatten? Hvad siger I til dem? Jeg er ikke så vild med dem personligt, men ja. Det var vist alle hans ønsker, var det ikke? Luxus spa ophold. Okay, det er et koldt ønske. Det er det. Lad os gå videre. Jeg så Peter. Han er her. Han ønsker sig nok noget for koldt. Lad os tage den her inspiration. Det var inspiration, altså. Det er ikke det, han ønsker sig, men lad os rate det alligevel. Han har ikke en julegave. Jeg har faktisk... jeg har de her øreringe her, men jeg synes ikke, de passer til mig. De ser lidt for mærkelige ud til mig, synes jeg. Det gør det. Det der ur ser koldt ud. Jeg har det der ur bare i blå. Altså, I ved, blå her er en koldt ønske. Eller kold ting. Kold ting. Det er rigtig koldt. Briller. Blue Light Blackie. Blue Light Blackie. Jeg er ikke så meget til briller. Det er jeg ikke. Jeg er ikke så meget til ring i en ørering. Altså, jeg er mere til en diamant-agtig. Det er jeg. Bare en underbukser. Koldt. Rigtig koldt. Igen sådan en her. Det er faktisk også virkelig koldt, synes jeg. Det er rigtig varmt.
Så man kan sige ting, jeg kunne faktisk godt overveje at ønske mig sådan lidt. Jeg har bare sådan et skab nu her. Jeg har bare sådan et skab, der er rimelig grimt. Timberlands. Jeg synes, de er fede med personligt. Jeg kan ikke rocke dem med den stil, jeg har. Det kan jeg ikke. Fodboldtrøjer. Jeg går ikke op i fodbold. Jeg er ikke så stor fan af det. DJ controller. Jeg ved ikke lige, hvad man skal bruge det til, men hey, hvis man går op i sådan noget, så er det jo sgu da fedt. De her sko her, jeg synes sådan nogle her sko, de er fucking kolde. De ser så stilige ud, men sådan, man skal have en bestemt stil for at kunne rocke dem. Hvis man har den perfekte stil, ikke, så de her fucking fede. Det er det. Så de er ekstremt stilede. Det er det. Ja. Bæltet her, hvad siger vi til bæltet her? Hvad siger vi til det her bælte her? Igen, man skal have en stil, en bestemt stil for at kunne rocke det her. En bestemt stil for at kunne rocke det her. Det er sådan, jeg har det. Sådan en her. Sgu fedt nok at have en langærmet t-shirt. Det er det sgu. Kold parfume der. Den er god, den her parfume her. Det er den sgu. Den her Lattafa. Jeg har solgt min. Jeg er ikke vild med den overhovedet. Jeg synes, den er alt for sådan piget-agtig. Men nu kan det selvfølgelig også godt være til piger det her, men sådan. Jeg synes, den er alt for sød. Jeg får virkelig hovedpine af den. Sådan en her rigtig kold ønske. Rigtig kold ønske. Den her jakke her. Hey. Kold jakke. Kold jakke faktisk. Det er det sgu. Lego, eller hvad det her? Ja, Lego sæt. Ja, det er vel koldt nok. Jeg går ikke rigtig op i Lego. Tungeskraber, kold ønske. Ørering. Ja, sådan noget her. Det passer bedre til mig, synes jeg. Det gør det. Jeg tror faktisk, jeg har dem der. Lattafa Mahir. Jeg er faktisk ikke personligt så meget til Lattafa parfumer. Det er jeg ikke, men hey. Proteinpulver og kreatin. Koldt ønske. Det er kolde ønsker. Det er det. Det er det. Sokker. Man kan ikke gå ned på sokker igen. Man kan ikke få for mange sokker. Det kan man ikke. Øjencreme. Hey. W vel. Det er det vel. Det er det. Læder tote bag. Jeg vil nok mene, det er til kvinder. Altså, det er bare min personlige mening. Men det er det nok også. Det ved jeg ikke. Men ellers koldt ønske. Vinylophæng. Koldt ønske også. Skateboardophæng. Okay. Koldt nok, hvis man går op i skating. Vox. Det kan man vel altid bruge. Jeg bruger ikke Vox. Jeg bruger bare saltvandsspray og hårpulver. Hey. Det her. Det er kolde bukser. Det er det faktisk. Det er kolde bukser, det der. Er vi ude i, jeg skal ønske mig det der? Er vi ude i det? Nej, det er vi ikke. Det er vi ikke. Det var alle, var det ikke? Det var alle herfra. Hey. Han er sgu stilet ham her. Det er han sgu. Det er han sgu. Lad os se. Skal vi se David Jægers? Lad os se David Jægers. Jul 2027 ønsker. Vi har en med mange ønsker her. Meget gaming, kan man sige. Meget gaming. Hey. Det respekterer jeg. Skærm. Ikke så meget at sige. Koldt. Controller også koldt. Det er sgu godt. Nintendo. Det er et koldt nok ønske. Jeg har ikke selv en Nintendo, men det er sgu koldt nok. Håndvægtssæt. Altså, jeg har det sådan lidt. Det er fedt nok at have, ikke også? Men det ender altid med, at du ikke bruger det. Sådan. Du skal næsten noget træning, og du får ikke, altså selvfølgelig får du noget ud af det, ikke også? Men du får en bedre træning af at være nede i et træningscenter, end at have sådan nogle derhjemme. Det er mit take på det, men altså, hey, hvis du ikke har tid til at tage et træningscenter, så er det jo godt nok. Humusmåtte.
er vi ude i at ønske mig en musemåtte. Hvis vi finder en god musemåtte, så ønsker jeg mig den. Fordi jeg har ikke en så god musemåtte lige nu. Marcel højtaler. Hey, go det nok. Shit, jeg har det dårligt lige nu. Og jeg føler fandme, jeg skal brække mig. Jeg har fandme kvalme. AirPods. Koldt ønske. AirPods. Koldt ønske. Jeg kunne godt overveje at ønske mig generation 3. Det er sgu da et koldt ønske. LED strips. Igen, det er også rimelig koldt. Det er det. Det er underbukser. Man kan ikke gå ned på underbukser. Det kan man ikke. Det er en goated parfume. Shit, jeg har det dårligt. Hvad sker der for jeg lige... Fuck, jeg føler, jeg skal brække mig. Damn. Sko. Air Force. Jeg er ikke så meget til dem der, men hey. Fint. Knive. Kold, det er kolde knive, der det er det. PlayStation igen. Hvad hedder det? Controller. Ja. Tasken, jeg er ikke så meget fan af det gule taske, men hey. Ikke så meget til Pokémon heller ikke, men det han laver, så giver det mening for ham at ønske det, så hey. Kold nok ønsker, det er det. Det er det. Okay, lad os se. Hvem har vi mere? Shit, jeg har det dårligt. Okay, lad os se. Er der nogen hernede? Nogle danske? Elias. Lad os tage Elias. Elias. Har han ikke... Han har ikke noget jule noget, eller hvad? Det har han vel ikke. Til ham. Er det den her, eller hvad? Lad os sige, det er juleønsker. Han har mange. De der sko. Det er løbesko. Jeg tænker, altså, jeg er ikke så fan af dem der, men hvis man løber godt i dem, så er det jo lige meget, hvordan de ser ud. Det er det. Creme. Koldt nok ønske, det er det. Vent lige. Lad mig ønske mig den her. Den er kold, den her t-shirt her til træning. Den er rigtig kold, den her. Det er den faktisk. Det er den. Philips OneBlade. Koldt ønske. Ja, masse t-shirts her. Hvad er det her? Det er plakater. Okay, det er rimelig koldt. Det er det faktisk. De har Sauvage. Fin parfume. Jeg har den selv. Den er meget basic. Men hey, den er sgu god nok. Underbukser. Koldt. Biograf for 2. Koldt igen. Flyve ballon. Okay, koldt ønske. Oh my god. 4.300 for at flyve luftballon. Shit, det er dyrt. Men fucking koldt ønske alligevel. Så kan han komme derop med damen og flyve luftballon. Okay, det er koldt ønske der. Rigtig koldt ønske. Men 4 lapper. Oh my god. Holy shit. Okay. Jeg er ikke fan. Ja. Den der træningstaske. Hey. Den anden, der går op i træning. Okay. Basic Nike t-shirt. Til træning i. Vi har set meget Lego. Shit, Lego er dyrt, egentlig. 2 lapper for Lego sæt. Oh my god. Shit, det er sgu da ikke det værd. Holy shit. Okay, Adidas t-shirt til os til træning, tror jeg. Koldt nok. Det er altså en mand, der går op i træning her. Det er det sgu. Hvorfor løber der det igen? Ja. Ikke fan af skoene. Ikke fan af de her sko her. Hey, koldt sæt det der. Også til træning, tror jeg, eller bare hygge. Han ønsker så mange sko. Jeg er ikke så fan af de her sko her, for at være ærlig. Meget basic. Strømper. Koldt ønske.
dem her kolde nok, det er bare, ja, det er vel koldt nok. Mere Lego. Oh my god, han ønsker så meget Lego. Der skulle da Lego få været sådan 5 løg eller sådan noget, mindst. 7 løg for Lego, holy shit. Hey, kolde bukser. De er kolde. Okay, hey, det er en mand, der går op i træning her, det må man respektere. Kaffemaskinen, den har jeg ikke set. Det er koldt ønske også. Og AirPods, der kan man godt lige gå en generation op, men hey, stadig koldt ønske. Det var faktisk nogle kolde nok ønsker. Lad os se, hvem har vi mere? Har vi Oscar et sted? Oscar Hole. Her har vi ham. Lad os se hans ønsker. Lad os se dem. Hvad skal vi tage her? Skal vi tage yndlings outfits? Hey, koldt nok. 2.300 for et par solbriller og logge ind. Nej, det er okay. Han er så også oppe, skal man sige, så 2.300 for et par solbriller, det er sikkert ikke meget for ham. Underbukser, man kan ikke gå ned på underbukser. Dem er jeg ikke fan af, det er ikke chat. Dem er jeg overhovedet ikke fan af, jeg synes ikke, men hey, hvis det bare er til hjemme hygge, så er det sgu fint. Jens Krohn er ikke fan af dem. Kold t-shirt, nej, kold hoodie her. De er meget på de der sko der, synes jeg. Underbukser igen, hey. Ønsker sig 3 af de samme tasker, what? Det må være en fejl. Men hey, koldt, det er koldt nok ønsker der. Til ham i hvert fald. Det er vel ikke, det er ikke noget jeg vil ønske mig, men hey, det er koldt til ham. Det er det sgu. Jeg ser. Okay, hvem har vi mere? Shit, hvem har vi mere? Vi kan også rate nogle pigers ønsker. Jeg er ikke sikker på, at der er så mange flere drenge. Sådan, ham har vi, Peter har vi tjekket ud. David har vi tjekket ud. Skal vi tjekke Sebastians ud? Sebastian. Jeg ved ikke helt, hvem det er, to be honest. Det ved jeg sgu ikke helt. Er der nogen andre? Ej, nu er det bare piger, der er hernede, eller hvad? Eller hvad siger vi her? Er der ikke nogen, vi kender her, eller hvad? Nogle danske creator, eller hvad? Altså, ja, mænd. Ej, ved du hvad, så finder vi nogle piger lidt længere op. Det gør vi. Kan man ikke lige trykke sådan noget? Jo. Det gør vi sgu. Hvem er den danske, der har flest følgere af kvinden? Olivia Dahl. Ej, jeg er altså ikke god til at repeating der. Jeg tror, vi bliver nødt til at holde os til drengene. Så lad os rate Sebastians. Det er koldt nok. Han ligner en stil, det gør han. Alle mine ønsker. 10 ønsker. Lad os se her. Okay. Det er altså en mand med stil, det her, det er det. Det er det sgu. Kolde. De er kolde, dem her. De er rigtig kolde, dem her. De er faktisk kolde, dem her. Det er de sgu. Hey, kolde ønsker det her. Rigtig kolde ønsker. Det er det sgu. Hvordan fuck går jeg lige tilbage? Ja, nej. Nå, hvor er han igen? Lad os lige tage en mere. Ja, lad os lige tage en mere. Hvad for en har flest ønsker? 8 ønsker. Lad os se her, Kolde ønsker. Hey, det er kolde ønsker der. Hvad er det her for et billede? Lad os se det her. Not found. Nå, fair. Jeg tænker, det var det. Det var de fleste, hvad hedder det?
fleste danske creators ønsker. Og har vi ikke flere? Lad os se ham her. Jeg ved ikke, hvem det er. Ligner en Red Bull-atlet. Lad os se her. Ej, han har ikke nogen julegaveønsker. Det har han ikke. Jeg tænker, at det var vel sådan, lad os lige kigge på inspiration. Jeg ser de her t-shirts overalt. Er der noget koldt her? Jeg synes faktisk, den er meget kold. Den er kold, den her. Det er den sgu. Jeg tænker, det var det for Reddit ønsker. Det tænker jeg sgu. Det var det sgu. Det her ur, det har jeg. Jeg synes faktisk, det er koldt nok ud det her, synes jeg. Det er det sgu. Ja, jeg tænker sgu, var det ikke det? Det var det sgu. For ønskerne.